Jeg er simpelthen så imponeret over, hvordan Frederikssund Kommune sammen med erhvervslivet har prioriteret uddannelse til deres unge. Altså, vi ved godt, det er et område, hvor der er mange unge, der ikke har fået så meget uddannelse, og man har virkelig brug for unge med hele paletten. Og det, der har manglet her, det er erhvervsuddannelserne, og det er kommet nu i Campus Frederikssund. Og jeg synes, det har været super fedt at følge igennem årene, hvordan det er bare blevet større. Og som ung menneske nu kan man fortælle, ved du hvad? Uanset hvad du har lyst til af ungdomsuddannelse, inklusiv af erhvervsuddannelsesvejen, så kan du komme her i campus sammen med dine kammerater, et stærkt uddannelsesmiljø og et erhvervsliv, som er også parat til at gøre alt, hvad de kan for at skabe en praktikplads til dig, fordi der er brug for dig. Altså, det er jo et fantastisk budskab at give til de unge. Så kære alle sammen, velkommen på Campus Frederikssund til jeres første skoledag. Og jeg opklager, det er ikke alle sammen, men nu er det eleverne, jeg snakker med. Det glæder mig meget at stå her i dag og se alle jer unge mennesker, der har valgt at begynde på en erhvervsuddannelse her på campus. I har truffet et rigtig godt valg. Vi ønsker et stærkt og et attraktivt uddannelsesmiljø med en bred palette af uddannelser på campus i Frederikssund. Og paletten, den er nu blevet udvidet med de nye erhvervsuddannelser Tech, Topo og SNOR, der har sluttet sig til KONUR, som jo ligger lige ved siden af. Og det er rigtig, rigtig godt. Jeg synes, det er et meget stærkt signal, at man vil vækst i kommunen, og der er gode jobs i fremtiden for de unge, der tager en uddannelse. Og der skal man altså starte med en ungdomsuddannelse. Og Frederikssunds Kommune er jo også præget af, at der er mange produktionsvirksomheder, hvor der også heldigvis, kan man sige, er ved at være mangel på lærlinge. Det er jo ikke godt for virksomhederne, men det er et godt budskab til de unge, fordi historien har jo været, at det var helt umuligt at få en praktikplads, men virksomhederne har brug for de unge. Rigtig dygtige faglærte til fremtiden. Og det er jo det, man signalerer ved at virkelig at satse stort på erhvervsuddannelserne, også i Frederikssund, og man ved, at erhvervslivet bakker op. Så jeg vil bare sige, hvis jeg var mor eller far og skulle have en diskussion med mit barn, der er i 8. eller 9. klasse nu i Frederikssund, så vil jeg sige, prøv lige at gå over og kigge, for det er også det, man kan med campus. Gå lige over og kigge, få noget brobygning, se hvad man kan med en erhvervsuddannelse, fordi der er masser af muligheder og gode job i den anden ende.